Hej. Jeg havde en lidt interessant oplevelse her natten til i går. Jeg blev vækket og tror jeg halvsov, for jeg drømte vist nok at ringe på døren. Det kunne jeg ikke rigtig forstå, for det var sådan med midnatstid. Folk plejer at ringe på min dør der. Så blev jeg sådan lidt, har jeg låst døren? Kommer der nogen ind? Og jeg begynder at høre en rumsteren inde i min stue, og så bliver jeg bare grebet af sådan angst, fordi jeg tænkte, nu kommer der en eller anden, der ikke slår mig ihjel. Den her rumsteren blev ved, og jeg tænkte, det er nok min kat. Det larmede lidt mere, end han sådan som regel kan finde på. Så til sidst så gik jeg ind i stuen, og så fløj der noget rundt. Jeg troede først, det var en fugl, men det var en flagermus. Og den fløj rundt helt stille og meget, meget hurtigt. Så jeg var rimelig bevidst om, at det sandsynligt, den lige ville ramme mig i hovedet med fuld skrald. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle gøre. Min kat, han jagede den her flagermus rundt, og han fik fat i den, og den lettede igen, og den satte sig op på gardinet, hang der med hovedet nedad, og så springer han op, og hvad hedder det, ja, får hivet den ned, og går til angreb, og den ligger sådan helt flat med sine Batman-vinger, og jeg tænkte, shit, nu er du ude med den, og så letter den, og fløj rundt igen for fuld fart. Var vist meget bange, forvirret. Jeg har ikke håndteret flagermus før, så jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle gøre. Men jeg fandt en margreteskål ude i køkkenet, og ja, et ringbind, og så gik jeg ellers rundt med de her, for at se, om jeg ikke kunne få den ind i den her skål. Og til sidst så lykkedes det mig at få skålen henover på den, da den satte sig på gardinen igen. Fik ringbindet ind under den, skreg, skreg, skreg. Og jeg fik den udenfor og løfter låget, og så var den ellers fuldstændig lydløst væk. Det er også sådan med os mennesker nogle gange, så kommer vi ind i et rum, for vi lader os ind et sted, hvor vi ikke har det godt, og vi kan ikke finde ud igen. Der er en masse ubehagelige ting derinde, der sådan ligesom er efter os. Det trives ikke. Når vi kommer ind sådan et sted, så er det ikke altid, at vi selv kan finde ud af at komme ud igen. Så hvis du er sådan et sted, hvis du har forvildet dig ind i et rum, i en tilstand, som du ikke selv kan håndtere, som du ikke selv kan komme ud af, så vil jeg gerne være din skål. Jeg vil gerne hjælpe dig, og du kan booke mig på adressen nede i beskrivelsen. Ha' en god dag.